bare skyder rent luft, så får I ligesom blæst det meste af mos ud. Kuglerne vil stadigvæk skrue indtil I kommer op og får renset løbet lidt, men, men I er fri fra det der, men det bliver ved med bare at være sådan noget syltetøj. Men prøv at gå en tur op igennem banen, og så lige kigge på højre og venstre, så kan I se, den her bane, den er sådan ret... Ja, han lukket, siger jeg. Det er den jo så ikke, men... Men man kan ikke skyde så meget. Det er meget nemt at komme rundt på højre side af banen, fordi at der er så meget buskads. På venstre side af banen, det er mere åbent. Til gengæld er der så store værn, hvor man kan sidde flere mennesker i. Ikke? Så hvis I lige går en tur ned den anden ende, og så kigger, og så kommer op igen. Skal vi ikke have nogle fikspunkter? Vi skal kommunikere med hinanden. Ja. Jeg tænker lidt, birketræ, det er det store hvide derovre, ikke? Ja, over i hjørnet. Jeg kunne slet ikke se det herovre fra. Nej, det var birketræ, det er derovre. Og det der fremad er det her, det er bag. Den ene farm som kanonfød, hvor du også kan frem. Okay, det gør du. Nej. Hvad for en side er nemmest at dække? Den derovre. Den derovre. Jeg løber. Så er det ikke alle sammen løb den vej? Altså nogen, der løber altså, bagtrop, de får helt klart nogen meget hurtigt over herover i den her side. Altså, de splitter sig bare op, jo. Ja, hvem, altså, går den vej? Hvem går den vej? Ja, forreste og bagerste minefelt. Nej, der er også et tredje derovre. Der er ikke tre minefelt. Men Morten, hvis der du der skal nu huske, der er fire der. Deres taktik indtil videre har jo altid været, at de der er en eller to, der bliver tilbage, og så resten det splittes ud. En eller to. Ja. Det var noget. Tyg, vi løber til venstre. Ja, den tager vi. Ja, det er ham, der tager midten, og så løber I to sammen og bokser. Og så løber Henrik og jeg sammen og bokser. Ja, det er fint. Det altså ikke sådan. Nej, nej. Vi skal i hvert fald nogen ude på flanken. Okay! Jamen, vi tager. Alias Don Juan. Alias. A.K.A. Skal jeg lave noget af det? Ja. Det er en god pizza.
Er din egen pizza nu ved at lave dig? Og nogle andre, der står der Tawny. Vi står der for eksempel på den her. Der er nogen, der tror, det betyder noget helt vildt mærkeligt. Det er to forskellige typer af drikker, og som ting er, det er noget fra. Det er bare for lige at afklare det på samme. En Tawny er simpelthen en måde at lagre en portvin på. Modsat for eksempel champagne og cognac, så er portvin ikke på samme måde et beskyttet ord, så at sige. Ikke helt i samme omfang. Og Tawny er den måde, man lagrer på. Det er dog sådan, at stort set alle portvin, der bliver produceret uden for Portugal, er tårnære. Den måde, de bliver lavet. Stort set alle sammen. Og portugiserne er ikke helt så glade for, at man kalder det portvin, når det ligger i Portugal. Men de har ikke rettens ord for det, så at sige, i endelig dom. Det kan godt være, det kommer. Ikke om det er så østligste som fransk, men det kan godt være. En anden ting med portvin, der er, at i modsætning til almindelig rødvin, så er det jo ret sjældent, at der står en drue på. Når man køber fast rødvin, så står der altid med Medoc eller Shiraz eller Chardonnay eller hvad ved jeg. Det gør der ikke særlig tit med portvin, fordi det er de samme få druer, man bruger. Jeg har skrevet de tre almindelige mest navne ned her, men som sagt, det er ikke så vigtigt, fordi man bruger som regel bare det samme. Som I også kan se her, så har vi både noget almindeligt mørk portvin, og så en lidt anderledes, nemlig den hvide portvin. Det, der mangler her, det er den portvin, der hedder Ruby, hvis man i hvert fald skulle se den rent farvemæssigt. En hvid portvin er fuldstændig sådan, men sådan er de almindelige lavet anderledes end den røde portvin, og den smager også anderledes. Og man drikker dem også til nogle andre ting. Hvide portvin har af uvisse mulige årsager ikke sådan helt samme prestige som rød portvin. Lidt som rød og hvidvin, faktisk. Og de er som regel heller ikke helt lige så tunge. De er lidt mere friske i det. Fuldstændig igen ligesom rød. Og hvidvin. Derfor er det ofte sådan, at hvis folk drikker hvid portvin, hvilket er ret sjældent, fordi det er den røde, der dominerer, så bruges det enten som en slags dessertvin, det gør portvin jo også, men det kan man også drikke alene, eller også så bruges det som absolut sådan lidt afbygning.